Hvad er god kunst? Kunst, der kan mærkes. Og hvordan kan man mærke kunst, og hvad kan man bruge den til? I dag taler jeg med Rasmus om kunst, betydninger, om tid, om liv, om relevans, om her og nu, og hvordan han er mærket af kunsten. Jeg husker meget tydeligt, at jeg som ikke specielt gammel dreng oplevede nogle malerier af en gammel maler, der hed Titian. Og der skete et eller andet helt særligt. Det var det, jeg opdagede, at der var ligesom noget nedenunder billedet. Billedet fortalte en historie, som var mere end det, man umiddelbart så. Hvad er god kunst for dig? God kunst er noget, der får mig til at tænke eller til at stoppe, måske mens jeg er i gang med noget andet. God kunst er også noget, jeg kan tale med andre om. Der er nogle ting, det er nemmere at dele og få gang i en diskussion. Og hertil så er det ikke så meget et budskab, men bare en oplevelse eller en følelse, som man så kan være fælles om. Og det at være fælles om noget er en stor kvalitet i sig selv. Jeg har bedt Rasmus om at pege på et værk, der har særlig betydning for ham. Hvad forestiller det? Det forestiller en familie, som danser om juletræet. Mm. Og hvem har vi med på billedet? Jeg kan se, der er 6 børn. Billedet er malet af Vigge Johansen, og det er hans kone Martha og Marthas moster og en veninde, og så er det ellers deres fælles børn, altså Viggo og Marthas børn. Vi har jo alle sammen et eller andet forhold til juleaften, men hvad er der særligt ved den her juleaften? Jamen, det er en utrolig varm juleaften. Det er et billede, der er lidt ligesom et vindue, der bliver åbnet og inviterer os indenfor. Og i billedet er der sådan et helt fundamentalt spil mellem mørke og lys, som Viggo Johansen har gjort meget ud af at arbejde med. Og så får man den fornemmelse af, at det her er et lyst sted midt i mørket, hvor der er varmt, og hvor der er fællesskab, og hvor der også er plads til os. Så det er varmen, det er det hjemlige, som er i spil her. Var det typisk for Viggo Johansen? Ja, altså han bliver kaldt hjemmets maler, men han er også en af dem, man kalder Skagensmalerne. Der er en lille gruppe kunstnere, der i hvert fald i sommermånederne holder til på Skagen. Det tæller også Piers Krøyer og Anna Anker og Michael Anker. Så Viggo Johansen maler andre ting end hjemmet, men det er det hjemlige og det, der foregår indendørs, der er hans specialitet. Har du en yndlingsdetalje i det her værk? Jamen, det er ikke særlig originalt, når jeg siger det, men jeg kan utroligt godt lide lysene. Lysene på træet er jo levende lys af en type, som man måske ikke i dag altid ville sætte på. Men rundt omkring selve flammen har Viggo Johansen malet en form for genskin. Og det er jo ikke fordi, at det er noget, der objektivt findes i virkeligheden. Men vores øjne danner sådan en form for glorie. Altså det er en optisk effekt, der sker inde i øjet. Og det har han altså gjort til en fysisk del af maleriet. Det er sådan, i anden halvdel af 1800-tallet, der får man en eksplosion i kunstigt lys. Det er før elektriciteten får sit gennembrud, men man har petroleum og stearinlys på en fuldstændig uhørt grad. Det betyder, at hjemmet pludselig bliver et sted, hvor man godt kan lide at opholde sig, fordi de lange vinteraftener kan blive oplyst. Og det bliver jo så særlig festligt, når man fylder et helt juletræ med lys. Så på det her tidspunkt, der sker en ændring i danskernes liv, som bliver symboliseret med juletræet, men som altså også sker ude på de andre aftener i løbet af året. Nemlig, at man kan sidde og læse, man kan være sammen, og man kan i øvrigt gå senere i seng. Og det betyder, at hjemmet bliver et helt andet fokuspunkt. Det her maleri, hvad kan vi bruge det til i dag? Jamen, som med al god kunst, så kan vi bruge det til at tænke med. Og man kan både tænke for eksempel over kønsroller og familiens rolle. Man kan også bruge det til at tænke over lige præcis, hvad er sansning for os. Jeg talte lidt før omkring lyset og hvordan Viggo Johansen har arbejdet med at gengive lyset. Det er en måde, han i malinger altså fortæller os om, hvordan vores sanser virker, hvordan lyset rammer øjet og skaber efterbilleder. Se, det var et værk om varme, hygge, tradition og vores måde at opfatte lys på. Men det var bare et værk. Jeg tænker, ja, jeg kommer tilbage.